Velkommen til Snivnøværelset, Christoffer. Nu ligger jeg på motorvejen. Jeg er på vej til Odense og rende nogle kunder igennem, der skal have nogle tilbud. Du har jo selvfølgelig sikkert set en del af de her videoer her. Og nu sidder du og kigger i en periode i mit liv, hvor alting er lyserødt og rosenrødt, og det hele går skide godt, og alting er jo lykkeligt. Jeg synes lige, jeg vil sige, at det er jo ikke altid, det har været sådan. Det her med at være selvstændig, det er jo en blanding af op- og nedture og en lang proces af hårdt arbejde. Jeg tror, det er 4 år siden, der præsterede vi et seriøst underskud i forretningen. Og sad med hatten i hånden nede i banken og skulle begynde at arbejde for lånte penge. Og til info er det ikke skide sjovt at sidde der. Og sådan som de fleste kreditforhold fungerer i dag, så hæfter man jo personligt for sådan noget. Og det vil sige, at man sidder med hånden på kogebladet 100% med alt, hvad man ejer har. Og så dertil er der jo alle de sager, hvor det er gået helvedes til. Altså, hvor at man har i processen, fra man starter med et eller andet, til man begynder at blive dygtig til det. Der er jo også en del dyr læring undervejs. Det er blandt andet, når man tager nogle dårlige beslutninger. Det kan både være med leverandører, man vælger at arbejde sammen med. Det har jeg prøvet. Det kan også være med kunder, man vælger at arbejde sammen med. Det har jeg også prøvet. Og jeg har selvfølgelig også prøvet at lave fejl ude hos mine kunder, som har kostet mig kontraktforhold. Jeg har så prøvet, det lærte jeg så heldigvis tidligt i alderen, at jeg skulle ikke slutte et kundeforhold, hvor vi var sure på hinanden. Og det prøver jeg som ultimativt at leve efter den dag i dag. Men jeg har sgu ligget søvnløs mange nætter igennem min karriere. Jeg har været i gang i 7-8 år, sådan rigtig fuld tid med det her. Og jeg har sgu ligget der om natten der, og har ikke vidst, hvad fanden jeg skulle gøre dagen efter. Også har jeg været i situationer, hvor telefonen ikke er ringet. Der er ikke nogen, der har ringet og bedt om tilbud. Der var sgu ikke nogen, der gjorde noget. Altså, der skulle jeg selv gøre det hele. Altså, så det her, du sidder og ser de her videoer her, hvor man tosser rundt, og det hele er skide godt, og det vælter ind med ordre, og det vælter ind med møder, og man har fået styr på alle de her ting. Det er jo ikke sådan, det starter. Det starter med, at man ikke har råd til en skid, og et kamera, hvad fanden er det, og hvordan får man filmet en film, ikke? Altså, min første præsentationsvideo til Snevagten, ikke, kostede 25.000, ikke? Og det var noget, man brugte et år på at allokere midler til, og planlægge og få udført og sådan noget, ikke? Og få det rigtige resultat, ikke? Og den her præsentationsfilm var meget klassisk. Det var også en blærter. Altså, jeg skulle blære mig i 60 sekunder, ikke? Altså, så det er jo ikke noget, jeg har fået noget ud af principielt set, ikke? Så meget af det der arbejde, man også har lavet, har jo også været værdiløst, fordi man ikke har vidst bedre. Så det var bare lige den her med, at det har ikke altid været sådan her, hvor det er skide nemt. Det har også været mindre sjovt en gang imellem. At jeg er så skide lykkelig for, at den dag i dag, der har jeg det efter forholdene rigtig godt. Og jeg skal i hvert fald ikke brokke mig. Så vil jeg være et skarn. Nu lander jeg snart ved Storebæltsbroen til at krydse den. Jeg er jo landsdækkende, og det kræver, at jeg også bevæger mig lidt efter kunderne en gang imellem. Så i dag, der er det Odense. Tak for i dag. Vi ses.